faktisk er glad for der, hvor jeg sidder. Her. Allerbærest. Jeg er slet ikke landet over lige nu. Så købte en plante for lige at udfylde pladsen lidt, ikke? Jeg tror aldrig, jeg ville synes, min præstation er god nok. Det her, man altid krydser fingre for en god hård dag, ikke? Er I afsted sammen med Anne Dorte fra der? Man kommer ikke til at kunne gøre alle glade. Tak. Det er en lejlighed, som Folketinget ejer, og som man får stillet til rådighed i den tid, man er valgt, hvis man bor langt nok væk. Og Langeland er langt væk. Men det her, det er mit soveværelse. Der ligger jakkesættet helt klart. Jeg frygter for, at det skal blive krøllet. Og så har jeg købt en plante for lige at udfylde pladsen lidt, ikke? Man skal starte et andet sted, men jeg har taget nogle billeder med hjemmefra. De er kort, hvor så står der, hvad for nogle byer, ikke? Jeg kommer derfra. Der bor jeg. Man kan jo virkelig godt mærke, at der er sådan en helt speciel stemning over det i dag. Alle er til stede. Folk er i deres fineste tøj, inklusive mig selv. Og så det er bare noget specielt. Godt, den stadig kan lukke. Det kan godt være pres. Det her, man altid krydser fingre for en god hård dag, ikke? Og så ved man altid, at man ikke får det. Kender du det der gode råd, at man skal gå nye sko til? Ja. Det praktiserer jeg ikke, så jeg kan mærke, at det bliver en rigtig god dag i dag. Det kan så godt være, at det er blevet for kort, det. Selvom lige nu har lyst til bare at forandre en masse ting med 200 km i timen, så er det nok ikke sådan, virkeligheden er herinde. Jeg håber rigtig meget, at jeg kan leve op til den tillid, som rigtig mange af de mennesker har vist mig. Først op klokken 6, så det har været fint. Og så møde han klokken 7 og lige gøre klar, og så til interview med P4 Fyn og med jer. Og jeg håber, at det var det, I skulle bruge. Tak. Jamen lige nu så glæder jeg mig. I dag er mere sådan en ceremoni på en eller anden måde. Og så er jeg lidt spændt på torsdag i forhold til at skulle stille spørgsmål i salen. Og ja, det bliver, så der er lidt mere spændt på en eller anden måde. Det er her, der er mit kontor. Yes. Velkommen til. Altså, jeg er slet ikke landet over lige nu. Kunsten er ikke kommet op på væggen endnu. Og ja, fjernsynet er ikke sat til endnu og sådan noget. Det er lidt sådan en lidt længere nede på prioriteringslisten. Jeg har, så længe jeg kan huske, været politisk engageret. Men det er godt og vel 3 år siden, at jeg stillet op til at skulle være spidskandidat, og hvor at den fynske kreds spurgte, om jeg ville blive opstillet hos dem. Så det var i hvert fald der, jeg tog beslutningen om, at jeg gerne ville prøve at se, om jeg kunne komme i Folketinget. Godmorgen. Hej. Okay. Det betyder helt vildt meget, at der er så mange mennesker, der har givet deres tillid. Jeg har været med i Enhedslisten siden 2007, hvor vi var bange for, at vi ville komme under spærregrænsen. Og det, jeg ved, at så mange er med i forhold til det her projekt, det synes jeg giver en gejst og et engagement. Godmorgen. Det er her. Hvad så, man? Det er jo bare en tradition, ligesom resten af dagen i dag. Altså det der. Det er bare en dag, der er fyldt med rigtig mange traditioner, hvor det at tage i Slotskirken er en af dem. Men altså, jeg er ikke specielt kristen, og hvis jeg skal være helt ærlig, så er jeg faktisk ikke engang med det med Folkekirken. Jeg har egentlig aldrig tænkt mig selv som værende
politikere. Altså, jeg har altid syntes, politik var sjovt, og jeg meldte mig ind i Socialdemokratiet i en ret tidlig alder. Men det var, da den kandidat, der var før mig, trak sig, og muligheden opstod, og der var nogen, der nævnte det som en mulighed, hvor jeg egentlig sagde nej 2 eller 3 gange, tror jeg, før, at jeg ikke rigtig kunne forsvare over for mig selv mere, hvorfor jeg egentlig sagde nej, for jeg kunne mærke i maven, at jeg havde lyst. Så det var egentlig først, da den mulighed opstod, at jeg begyndte at tænke over, at jeg godt kunne tænke mig at stille op til Folketinget. Men jeg synes jo, det er noget, der hører sig til, at man selvfølgelig tager med i kirke i dag og er med til at også holde den tradition ved hævet. Ja. Det siger vi. Hej. Hej. Jeg har valgt 2 nye folketingsmedlemmer, og så tror jeg, de synes, det er lidt sjovt, at ja, jeg er blevet sat sammen med en fra Nye Borgerlige. Så jeg tror også, de kommer til at spørge om, er der noget, I kan samarbejde om eller et eller andet. Ikke? Nu skal jeg bare lige sikre mig, jeg tror, vi skal derover. Men det er det der med at være ny også, og skulle finde det rigtige sted hen. Og hej. Er I afsted sammen med Anne-Dorte fra DR? Nej. Okay. Ja, vi er med i regionerne. Okay, helt sikkert. God dag så. Lige mod, tak. Hej. Hej. Victoria. Der går lige 3-4 minutter. Okay. Ja, så står jeg også med Victoria Velasquez, tidligere HK'er. Hvordan har starten været? Det har været noget af en ilddåb. Jeg har været med til at forhandle de 2 aftaler, vi har lavet, midlertidigt børnetilskud og også aftalen omkring net. Ja, altså vi er jo helt fantastisk glade for den her hyldest for demokratiet, som det er i dag. Og vi er et parti, som synes, at politik og religion, det skal adskilles fra hinanden. Det med at skulle have en holdning til så mange ting, og nogle gange virkelig, altså i øst og vest på en dag, det har jeg heller ikke været vant til før. Jeg håber, du fik det, tak. Du skulle bruge. Tak. Det var så flot. Ja, tak for det. Og tak. God dag. Tak. 1 minut tilbage. Du bærste række. Det er ret vigtigt. Her. Allerbærst. Uden nogen sidemarker. Nej, men det er jo... Man kan godt mærke, at jeg, altså, da vi gik ind herude for, kunne man virkelig godt mærke, at det er en speciel dag. Jeg var henne. Nå. Og så blev jeg lidt tydeligt. Var du lige en, at tjekke? Nu er jeg jo blevet valgt, og jeg synes, jeg skylder de mennesker, som stemte for mig, at bruge, hvis ikke al min tid, så næsten al min tid på at få nogle af de ambitioner, som de har, og som jeg også selv har, til at blive til virkelighed. Der er der noget specielt i at skulle være her nu, fordi at nu åbner Folketinget endeligt. Altså, vi har haft nogle få afstemninger, men alt i forhold til finansloven og den lov, som vi også skal lave, mange lov forhåbentlig, der kommer til at bære det i den rigtige retning, det skal vi jo til at starte på nu. Og så er det jo meget sjovt i forhold til Fyn, så Bjørn, som jo også er nyvalgt, sidder lige bag mig, så jeg er glad for der, hvor jeg sidder.